Sådan her kommer du i gang med at bruge din Aroma Plus-maskine. Vi tager glasbeholderen ud og fylder vand på. Så sætter vi slangen tilbage i flasken. Sætter den på plads. Sådan. Så tænder vi maskinen herop. Og om et par minutter, når den her nederste knap stopper med lys, så er den klar til at brygge. Når lampen er slukket, så er maskinen klar til at brygge en kop kaffe. Du skal bruge det, der hedder en ESE kaffepot på 44 mm til den her maskine. Og den kommer i sådan en pose, som er 100% aluminiumsfri og lavet af genanvendelig plast. Indeni der har vi en kaffepude med lækker frisk kaffe. Den ser sådan her ud, og den kommer i en komposterbar pude. Så når du er færdig med at brygge kaffen, så ryger den i kompostbunken. Du løfter håndtaget, smider puden i, og det er faktisk vigtigt, det viser jeg lige. Det er vigtigt, at puden sidder rigtigt her i skålen. Det vil sige, ikke sådan her eller sådan her. Den skal ligge helt perfekt i skålen. Nu sætter vi lige skålen tilbage på plads. Og smider kaffepuden i. Nu er det så vigtigt, at du trykker, og du kan høre det her klik. Så sagde den klik, og nu er vi klar til at brygge en kop kaffe. Så trykker vi på knappen. Og så kommer der en dejlig espresso ud. Det tager cirka 15 sekunder. Og så skal vi så selv stoppe, når man ikke vil have mere kaffe. Og det vil jeg ikke mere nu. Nu har vi lige brygget en kop espresso. Nu brygger vi en lungo. Lungo er en lidt længere espresso. Igen, ind med puden. Sørg for, at den sidder rigtigt i skålen. Tryk stemplet ned. Sådan. Og så kører vi. Man bestemmer selv, hvor lang en lungo skal være. Det bedste det er at smage sig frem og finde ud af, hvad man bedst, hvad man selv bedst kan lide. Så har vi en lungo og en espresso. Og så er det vigtigt, at man husker, lige så snart man er færdig, at tage puden ud, så den ikke bliver helt tør og klistrer sig fast til bryggegruppen. Nu laver vi en americano. Til americano kan jeg rigtig, rigtig godt lide den her Single Origin special kaffe fra Etiopien. Vi starter med at lave en espresso. Så stopper jeg den, så tager jeg puden ud, og så skal jeg bare bruge noget varmt vand. Og her har vi en super lækker, smagfuld americano. Sådan her rengør du din Aroma Plus maskine. Du tager drypbakken og vasker den. Det andet, det er, vi skal have skålen ud. Du løfter håndtaget, drejer tuden til højre og løfter. Det er det eneste stykke, som bliver beskidt. Det her, det er skålen, som kaffen løber igennem.
Den drejer du, tager den af, så vasker du det her. Det gør vi lige. Nu har vi vasket skålen, den er ren. Så sætter du den på, drejer, så den sidder fast, løfter stemplet og sætter skålen tilbage på plads. Og lige drejer en gang. Sådan. Så tager du en klodet viskestykke lige i tørremaskinen af. Og så har du en klar og ren maskine igen. Det var nemt og enkelt.